Ja, herinde foran Vesterbrogade, der sidder de kloge hoveder inde i Jyske Bank og tænker sig godt om, hvad vil de gøre? Ikke gør noget. I kan højst indrømme, at jeres ledelse har et problem. Se nu at få fyret dem, og så få en ryddet op i Jyske Bank, ikke? For at sige det på rent dansk. Fordi det her, det er der ikke vores. Hvad er det? Jeg kan holde her lige så længe, det skal være. Men I er ligeglade, og jeres bestyrelse er ligeglade. Se at få skubbet Anders Damm ud. Fyr ham, hvis han ikke selv kan finde ud af at gå. Det er bare det. Det er min mening. Men I kan jo komme efter mig. Før en jurassag mod mig, hvis I mener, at I er udsat for bagvaskelse. Bare fordi jeg siger, at Jyske Bank har lavet bedrageri og dokumentfalsk, mandatsvig, vandhjelm og... Ja, jeg ved det snart ikke. Gå ind på banknyt.dk, og så kan I læse mere om Jyske Banks forretningsmetoder. Nu er Pandoras æske sådan set åben. Ja, det godt. God weekend. Hej med jer.